sikre min jagthorn. Sådan en jordskru her. Sætter et stykke stolper ind igennem øjet der, og så er vi igennem rart. Så skruer du jordskruen en meter i jorden, eller hvor langt man nu vil have den ned, den kan du blive ved med at skrue. Ja, 2 meter ned, så skruer den bare dernede. Og så et stykke stoltråd, så en supervejer, hegnstråd, oppe i tårnet. Oppe i bunden af tårnet, så lige midt under tårnet, så regner jeg med at skrue fast der. Så kan de ikke tippe nogle steder. For jeg har faktisk fundet tårnet der, der ikke havde det så godt. Så er spydeskru en meter i jorden. Og tråden samlet her, med en strammer her. Og så er vi bunden af tårnet. Nu er der 2 ribber på det tårn her, så der går de ned i et væg, men ellers så bare er vi i midten af tårnet. Så fast lige under midten, så sker der ikke mere. Her er endnu et tårn, jeg har sat sådan en strammer på, så ikke det tipper. Ligesom det, der ligger der. Det kan jo være det samme, til at rejse ned op igen.